Okay, er du klar? Ja. Okay. Jeg tager lige noget mælk. Okay. Prøv at tænke, hvis vi afslørede, hvor mig og min mor levede. Prøv lige at vente. Mælk. Det er lidt hårdt. Hvorfor? Stille og roligt. Okay, jeg har brug for at få. Jeg har en idé. Hvorfor har hun lægget en gaffel dernede? Stille og roligt. Pas på panden. Derhen. Sådan. Margarine. Det er for meget. Ej, Laura, det ligner en pandekage. Så gør det med gaffel, og nu skal vi bare have det her hurtigt over og stille og roligt. Det er altså, fordi jeg er ikke sit. Ej, det er ikke ved at kokke. Det er allerede begyndt at klumpe. Luna, pas lige hurtigt lidt på. Ah! Jeg får brug for salt. Salt, jeg skal skynde mig. Ja, så putter man den nok lige på bagefter. Godt. Jeg har ingen idé, hvad jeg laver her. Jeg har fået sådan 20 abonnementer. Hvad er abonnenter? Abonnementer, det er subscribers. Nå. Okay, så lader vi det bare lige stå i lidt. Så kan jeg tørre det der op. My mess. Sådan. Så det er en Kitty! Kitty? Go, Kitty. Sex. Jeg tror, vi skruer ned på 3. 3. Okay, undskyld, vi ikke lige har sagt ingredienserne, men det er æg, det er mælk, det er salt, og det er noget... Vi har glemt peber! Ej, kom med. Kitty! Kitty er næsten død! Jeg er lige glad. Og det ikke Laura. Og lige meget, og det er lige meget, hvad for en peber det er. Bare sådan noget peber. Jeg prøver. Det er i hvert fald ikke Mors peber. multivitamin, eller hvad det nu er. Jeg får ikke brug for det. Jeg får brug for peber, og kan ikke bare fatte det. Se, man skal Det aldrig her, det her. Jeg får brug for det, det er ikke kanel. Der. Jeg tror det her. Sort peber. Jeg fandt det. Okay, hun Anna fandt. Bare stille og roligt. Der kommer meget ud. Sådan. Nej, det begynder at boile. Jeg tror, vi reddede det. Det var bare typisk, så, at du glemte det der hos. Okay, jeg sætter jer lige ned. Bare lige for den. Fordi den har svejs. Okay, jeg sætter jer lige Så her. har Lisa. Kan det ikke? Vi har lige reddet røræggen, Luna. Det vil ellers spejle ikke. Okay, Laura, du skal lige holde øje med den her, okay? At den ikke falder ned. Det er lige klart, jeg er lige... Den er alt for tæt på, Luna. Kan vi måske rykke det her glas en smule? Og så rykke den en smule mere bagover, så den ikke sprøjter op i den der klat. Okay, Den er alt for tæt på. Jeg rykker den lidt mere.
Det her, det er meget røræg. Og jeg har set Kitty. Jeg tror, vi vil bruge for 1 til et æg. Fordi den her, den ser godt nok lys ud. Man skal også snart bruge 4 æg. Der var. Ups. Og jeg har en kitty i hånden. Ja, who cares? Åh. Der er et æg her. Luna, det er allerede for sent. Det må godt, jeg ikke hakke den. Fordi hvis du gjorde, så kunne vi bruge det til et eksperiment. Hvad var det lige så? Havde vi bacon, så ville jeg også bruge det. Bacon er en bacon. Laura Kitty var vores kæledyr, så siger det. Færdig. Okay. Nu skal vi se det rigtigt. Okay, så fjerner vi hurtigt alt. Hvor er der en tallerken? Jeg henter lige en tallerken. Ja, undskyld for vores alle råd. Laura, vi har et problem. Vi har kun én tallerken. Ja. Nu kan jeg ikke... jo. Jeg lægger jer lige ned. Ja, nu går vi lige og dingler. Laura, nu går vi lige og dingler. For roligt. Okay, jeg har... Au! Undskyld. Er du okay? Ja, Godt. det var bare lige mig, der nævnte mig selv. Hvorfor filmer du mig? Filmer der heller ikke. Og Det er sådan. Så stiller vi der. Og så tager vi der. Nej. Der. Godt. Og så får vi brug for den her. Så det er, man skal prøve. Man skal først hælde det her i. Så Man skal først bruge 3 eller 4 æg. 3 æg, eller nu 4, hvis I er meget Meget sødt. sultne. Det er lige meget, hvad for et æg, der er det æg. Ellers så skal du dele med en ven, hvis du ikke er så sulten alligevel. Ja. Eller din mor eller din far, hvis de er så sultne. Wow. Det her, det ser så lækkert ud. Og så skal du hælde... Make it at home, people. Så skal du hælde sådan noget på stegepanden. Så skal du hælde dem her i et kop med æg. Først slår du æggene i, og så der. Til jer, der ved det. I skal lade være. Til jer, der ikke ved. Ja. I skulle høre det. Godt. Luna, nu kan du bare slukke for videoen. Ja, må